Kan det dog være rigtigt? Ej, det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg ikke. Ej, jeg er så talt stof for en. Ham der Emil 1, 2, 3, det se. Jeg tror, han har skiftet texture pack. Han skiftet texture pack. Nej, det vidste jeg ikke engang. Ja, for jeg har skiftet texture pack til S-Packs på Warcraft BD. Og 125. Og selvfølgelig er Emil hjemme med en Let's Play i dag. Jeg beklager mig, at der ikke er kommet video ud i dag. Og altså, undskyld for det. Så skal jeg gå i gang i stedet for at tale om det. Og ja, jeg blev inspireret af Gex til at bruge den her texture pack. I starten synes jeg faktisk, den var rimelig grim. Nu fik jeg bare lidt mere smag. Husk. Og jeg laver en ny beskrivelse i dag. Jeg har fået Twitch, eller jeg har ikke fået det. Jeg livestreamer med Twitch. Og det kan godt være, det bliver lidt lækket, fordi jeg... Eller lækket. Ej, fuck, hvor fedt. Ja, det bliver lidt lækket. Fordi jeg er XBDX bedste på. Det er det bedste program. Og ja. Det var bare det. Og det kommer også en let's play, der hedder Med de små. Fordi at få en kusine. Så derfor laver vi sådan en lille hyggelig let's play. Se om vi kan finde at spille Minecraft. Ej, selvfølgelig måske ikke spille Minecraft. Vi skal bare være ved siden af at tale med. Det kan godt gå lidt lang tid, fordi det er jo ikke sikkert, at jeg besøger hende hver dag. Før jeg kommer ud. Nå. Gør dem det. Nu taler vi bare om Minecraft. Og ja, jeg lagde den der video ud om min Max Græ server. Men ja, så skete det, at den ikke vil lukke mig ind. Altså, meget pinligt, men jeg har ikke kontrol over min egen server. Plus jeg troede, det var ekstra smart med det der kontrolpanel. Det er ekstra irriterende, for man kan ikke komme ind og redigere alle filerne. Så jeg lavede en stor fejl. Næste gang så downloader jeg bare Craft Bucket, tror jeg. Og uden det er jeg tabt. Det skal være Bucket selvfølgelig. Ja, nu hugger vi lige lidt træer, fordi jeg har lyst til det. Træ er flot. Det er fint nok. Okay. Og jeg tror jeg går i gang med... det er faktisk lidt noget en Iceland, som var 3, der... Vi kan sådan... Og vi kan bo herovre, det er meget fedt. Klammerft, der lægger min texture pack er rimelig god grafik nemlig. Hvordan er det? Nej, det begynder. Tror jeg synes vi skal slå os ned her. Nej, lige en fra her. Sådan der. Det var lidt for højt. Jeg sover lidt i dag. Jeg er lidt rar. Bare lidt træt. Fordi jeg gav nu, det var fordi jeg har haft nogle kusine på besøg, og det er derfor jeg ikke fik lavet en. Det var fordi jeg tænkede over det i dag. Præcis. Så det så ret fake ud. Egentlig. Og I skal bedømme, om jeg skal bruge den her, eller en anden en. Skriv det i kommentarerne.
Og så hvis I bare skriver en, hvis nu er den samme, så bare like. Så like den. Altså lad bare like den, der har gjort det. Jeg tager den med flest likes. Den texture pack, hvor der står mest likes, så er det. Det kan godt være, der ikke nogen, der svarer på det, fordi jeg har ikke så mange subs endnu. Ja, der kommer livestream på fredag. Hvis der er nogen, der ellers skulle vide det. Sådan der. Kunne da ikke lige se lige noget til at starte med. Jeg undrer mig lidt over, hvorfor jeg får den vane, jeg bygger huset. Jeg bygger alt det unødvendigt først. Og så gør jeg det vigtige bagefter. Det er bare den vane, jeg har fået. Jeg er meget underlig. Og det er jeg stolt over, fordi alle mennesker er underlige. Og jeg leder efter nogen til personal staff, der rigtig gerne vil være med. Jeg tror allerede, jeg har fundet 1, 2. Men ja. Skal ud og hugge noget mere træ. Okay. Det er værre, hvis jeg er kopstabler. Jeg lavede sådan noget, der hedder fast eller speed stacks. Altså sådan noget kopstabling noget. Og jeg bare mega i mine fingre lige nu. Ja, 28. Jeg tror snart, ja, kommer i hvert fald en hel del let's play. Au. Jeg er faktisk ikke okay, så meget heller ikke til den her texture pack faktisk. Fateful, det er nok den bedste jeg har set indtil videre. Eller Fateful, eller hvad det hedder. Ja. Kæft, der skal lige holde til brønden. Det er meget smart. Altså med sagt, så gælder den der subs mere. Jeg har aftalt, jeg tror jeg har aftalt mig selv. Den 5. der subber får en hjemmeside og nogle videoer med mig. Altså en fan hjemmeside sponsoreret mig. Af Puzzle Quest Staff. Og jeg ved ikke om det bliver en engine der. Jeg tror bare ikke det bliver en engine alligevel, fordi det er jo specielt lavet til gaming. Se hvor lang er den.
tjekker lige mit ur. Jeg tror, den er ved at være... Jeg gider ikke have nogen lange oplevelser. Ses YouTube. Hej.